Hej, først og fremmest. Nu er det jo ikke, fordi I nødvendigvis kender mig personligt derude. Det skal I måske være glade for, de fleste af jer. Men, som I måske har sådan kunne fornemme rundt omkring i værkstedet og på de sociale medier, som nogle af jer følger med på, så shopper jeg lidt. Og nogle gange går det galt, og nogle gange går det godt. Vi kan diskutere, hvad det hele er endt i herovre, fordi ja, kontoen siger ikke godt. Hjertet siger, hvor er det fint. Men, når det så er sagt, jeg har fået fat i for mange julekalender. Adventskalender. Vi har haft en lille kort snak om dem i en video før. 5 låger. 4 adventssøndage. Hvorfor er der så 5 låger? Det er der, fordi der kommer lige sådan en lille ekstra ting heroppe i den 24. december. Fordi vi skal ikke snydes. Den ting skulle være en limited edition ting, som kun findes i de her julekalender, som man ikke kan få fat i på andre måder. De 5 andre ting er noget, vi kan bruge til hverdag, har jeg ladet mig fortælle. Jeg er blevet spurgt utallige gange, og når jeg har været rundt på nogle forskellige Milwaukee events, er de også blevet spurgt, hvad er der i de her julekalender? I er nødt til lige at sige det, ellers kan vi ikke sælge dem ind i butikken. Men Milwaukee ved det ikke selv. Og hvis de ikke ved det, eller hvis de ved det, så er de i hvert fald gode til at spille skuespil. Jeg har ikke åbnet en. Der er nogle enkelte, der har forsøgt at afsløre på internettet, hvad der findes i dem her. Jeg synes, det er åndssvagt. Lad os nu alle sammen bare glæde os til jul. Når det så er sagt, så har jeg fået fat i et par stykker for mig af de her. Jeg er kun én i husstanden, skulle jeg sige. Det er jeg ikke. Vi er 2 i husstanden. Men jeg har min kalender, som kommer til at stå herovre og bliver åbnet i december, som man skal. Men jeg kunne da godt tænke mig, hvis nogle af jer derude kunne være interesseret i at få fat i sådan en her, så bliver den her video lige sådan en... Det bliver sådan en... Mark, han er i gavehumør. Det er snart jul. Jeg har fået nogle gode nyheder her de sidste par uger. Og de gode nyheder, dem vil jeg gerne fejre med jer. Fordi jeg er stadig overbevist om, at alle de der fantastiske gode beskeder, I skrev til mig, da jeg holdt en giveaway sidste gang, de har virket. Det skal fejres. Og det skal fejres ved, at jeg godt vil give nogle stykker af de her væk. Der ligger 3 lige her. Det kan godt være, at jeg kan finde en enkelt eller 2 mere. Men de skal gives til jer derude. Hvordan skal vi gøre det? Jamen, ved du hvad? Eller ved I hvad? Da jeg startede den her video, der tænkte jeg, ikke en ski. Jeg aner ikke, hvad I skal gøre for det. Men I skal i hvert fald lige gøre opmærksom på jer selv nede i kommentaren, så jeg kan vælge en af jer. Sidste gang, der snakkede vi om, at jeg kunne godt tænke mig, at I fulgte med. Det er ikke et krav, at I følger min kanal. Jeg vil blive rigtig taknemmelig for, hvis I gjorde det. Og det vil hjælpe mig, og det vil hjælpe kanalen, og det vil i sidste ende hjælpe dig derude. Men om ikke andet, så gør jeg i hvert fald lige opmærksom på jer selv nede i kommentarfeltet. Så jeg har noget at vælge imellem. I må meget gerne like videoen, I må meget gerne dele linket af videoen på Milwaukee-grupper og på Instagram, og hvor I nu hen. Det er ikke et krav, og det er heller ikke et krav, I følger mig, men jeg bliver glad, hvis I gør det. Men gør lige opmærksom på jer selv nede i kommentarfeltet, så ser jeg, om ikke jeg kan finde en 3, 4, 5 vinder af de her julekalender her. Adventskalender. Jeg bliver ved med at kalde det julekalender, fordi det er jul. Altså, og man kan, principielt kan man jo egentlig ikke skille en person ud for at kalde det her for en julekalender, fordi hvornår der er advent? Det er der julemåneden. Ergo er det vel også jul. Jeg ved godt det rigtige term. Det er en adventskalender. Så hvis nogen af jer er interesseret i at vinde en adventskalender derude, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Så ser jeg, om ikke jeg lige kan finde en 3, 4, måske 5 af jer, der kan få en julekalender. Så skal jeg nok få den sendt til jer. Eller finde ud af noget med afhentning, eller hvad vi nu gør. Det tager vi, når det kommer. Det var bare lige sådan en lille sidevideo. Fordi jeg er gavehumør. Og I kan godt lide gaver. Jeg kan godt lide gaver. Så lad os da få ryddet lidt ud i alt det her med Loki, jeg har inde i hjemmet. Og i værkstedet, hvor jeg nu ellers har det henne. Så
skriv en besked, skriv en kommentar hernede under. Så ser jeg, hvem... og hvad I skriver, det er fuldstændig op til jer. I kan skrive glædelig jul, eller... I, hvor jeg glæder mig til jul, eller... Det er da godt nok gråt udenfor i dag. Det bestemmer I lidt selv. I må skrive en god besked, I må skrive en sjov besked. Det bestemmer I selv. Bare I lige gør opmærksom på, at I er her. Og så ser jeg, om ikke jeg kan få sendt et par stykker afsted til jer. Skal vi ikke sige, det var det? God jul. Glædelig jul. Oktober. Vi laver om på det. Kan I have en god dag derude.